Altså, Nu har vi ligesom klædt os ud. Mm-hmm. Jeg synes bare, at jeg er penge for. Altså, jeg synes faktisk, det er meget for se. Det klæder sådan mig, ikke? Fordi sådan, jeg er en dreng, og sådan en kjole. Prøv at se, hvad altså, prøv at se der på her. Mit puff er der. Det var ikke rigtigt, ikke? Men på spejlingen sådan en antenne, det var meget sådan. Ja, jeg glæder mig faktisk helt meget til fastelavn. Ja, det gør jeg faktisk. Vi skal så meget være på stedet, ikke? Ja. Vi mangler bare lige sådan de fire dværge. Eller de syv dværge, eller? Nå ja. Vi har jo ikke rigtig nogen. Vi kan bare bruge din lillebror. Nej, og din lillebror. Okay. Men jeg synes faktisk, kan du mig godt det her? Jeg synes, det klæder mig. Prøv at se sådan en strut. Ja, det er også mig. Prøv at se her. Og min kæreste, prøv at filme. Ja, prøv at filme. Er du klar til at filme? Ja. Ja, det jeg kan godt se det. Men det klæder dig godt, ikke? Men, de altså... små dværge, kom til mig. Men så kom de hen til mig, fordi jeg ligner den ægte. Og jeg er den rigtige. Fordi jeg er Kar. Okay, vi laver også en dans korrekt. Ja, okay. Okay, du starter. Okay. Jeg er Snehvide, fordi jeg er pæn og sød. Så er det så. Det er den pæneste, ikke? Jeg er Snehvide, fordi alle dværgene kommer til mig. Se selv, se selv, se selv. Kom her. Det var god, faktisk. Det var god, ikke? Ja. Jeg har også øvet mig det. Har du øvet dig? Det var bare, fordi jeg gerne ville vinde. Men jeg vil også gerne vinde. Okay, vi er begge to. Vi vinder begge to. Ja. Er vi ikke det flotteste, jeg synes? Jo. Vi vinder sikkert en konkurrence, sådan en verdens bedste. Nå, jeg er ved det karneval. Ja. Okay, det gør vi.